And I will worship you with all of my heart. And I will worship you with all of my mind. And I will worship you with all of my strength. For you are my Lord. Velkommen til denne første udgave af Lukas Nyt. Vi er taget ind til København for at præsentere Lukas Magasinet. Adventistkirken, som udgivet Lukas Magasinet, har ønsket at skabe nogle rammer for bibelteksten, der kunne appellere til dagens danskere. Vi har været rundt på gaden her i København og har interviewet nogle folk for at høre, hvad de tænker omkring Lukas Magasinet. Lad os se, hvad det er blevet til. Må jeg ikke lige stille jer et par spørgsmål? Jo. Det, jeg bider ikke. Hvis I ser det her magasin, hvem tror I så, det henvender sig til? Fyre. Fyre? Ja. Højst er fyre, sådan 16-17 år, 18. Ja. Prøv at bladre lidt i det, og så se, hvem det henvender sig til. Hvis jeg nu siger, at den tekst, der er i, det er en tekst fra Bibelen, og kun bibeltekst, hvad tænker I så? Sådan noget vagtårnet. Dog ikke. Det er ren bibel. Den er ikke oversat af nogen som helst. Det er bare bibeltekst. Det er moderne bibel. Hvorfor hedder det så? Nå, Lukas. Det er Lukas evangeliet. Det er endnu lidt mere til at læse, end Bibelen gør. Bibelen, det ser sådan mere spændende ud end Bibelen. Er der nogen af jer, der læser Bibelen til hverdag? Nej. Hvis I fik sådan en magasin i hånden, kunne det lokke jer til at læse det? Ja, helt klart. Ja, helt klart. Mere end Bibelen i hvert fald. Ja, og fordi der er bødler i. Ja, det ser meget mere ungt ud, altså. Når du ser det her magasin, hvem henvender sig til? Ja, min første reaktion var indvandrer. Ja. Hvis jeg nu siger til dig, at det her magasin er kun Lukas evangeliet fra Bibelen. Nå ja. Hvad tænker du så? Jamen, tænker om det er fedt. Læser du i Bibelen til daglig? Nej, ikke til daglig, men en gang imellem. Prøv at bladre lidt i det. Hvis du fik sådan et magasin i hånden, kunne det friste dig til at åbne det? Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig kunne det det. Jeg læser meget gerne i religiøse skrifter. Og jeg beder altid om at få vagtårnet, når jeg går forbi. Ja, det her det er så fra Adventistkirken, men det er bibelteksten, vi har med at gøre, hvor vi har præsenteret det i en lidt anden måde. I håb om, at folk, der... Nu læser du så religiøse skrifter, det er jo hyggeligt, men det her er jo lavet i håb om, at folk, der ikke læser, skulle få lyst til det. Tror du, det vil virke på den måde? Ja, det tror jeg da sådan set, Bill. Der er selvfølgelig nogen, der vil sige, at ja, da de finder ud af, hvad det er, så vil de lægge det fra sig, men det gør nok folk mere nysgerrige, at det er lidt anderledes, end det, man regner med. Så det tror jeg helt klart. Der vil være nogen, der vil blive hængende og bladre i det, hvor de ellers nok vil lade være med at læse i det, hvis det var sådan lidt mere kedeligt. Hvem henvender det sig til? Det har der ingen overhovedet om. Lukas evangeliet. Prøv at åbne og bladre lidt i det. Det er faktisk Lukas evangeliet, teksten udelukkende fra Bibelen. Læser I... Det er ikke lige. Hvem tror du, det henvender sig til? Jeg glæder lige 2 sekunder. Ja. Jamen, er det kristendommen, eller hvad? Hvis jeg nu siger... Det er jo når det er Lukas evangeliet, ikke? Lige præcis. Det der, det er Lukas evangeliet, teksten fra Bibelen, fra ende til anden, ingenting andet. Kunne sådan en indpakning få dig til at åbne det og læse i det? Frem for Bibelen, så ja. Helt sikkert. Det er noget mere indbydende. Det er lidt mere moderne, det er helt sikkert. Jeg har ikke kigget særlig meget i Bibelen, og det kommer nok heller ikke til. Men jeg kunne godt finde på at kigge i det her. Helt sikkert. Okay. Tak for din tid. Vi kan altså konkludere, at der er nogle mennesker, det her blad ikke siger noget som helst. Og det er jo som helt forventet. Men det er også tydeligt at se, at andre bliver overrasket over at få bibelteksten præsenteret på den her måde. Og det ser ud til, at vi rent faktisk kunne friste dem til at læse i bibelteksten. Så vi håber, at det her magasin kommer ud rundt omkring. Mange steder bliver brugt og delt ud, så andre mennesker kan få adgang til Lukas evangeliet.